lave grillpølser og soda. Det første byrådsmedlem i Danmark, tror jeg nok. Jeg har så et kort her. Det er dit. Så har vi et her, som vi forærer til hele Sønderborg Byråd. Så håber vi, I kan konkurrere mod de andre. Tak. Er det et til dem alle sammen? Det er jo låne det ved hinanden. Jeg får mit eget. Jeg sparer jo. Okay, noget før du går. Og tak fordi jeg må komme. Jeg tror nok, jeg plejer at sige, når jeg er herude, at det bliver nostalgisk hver gang. Og jeg har lige været hen forbi nummer 10. Det er stuen til højre, hvor det var første gang, jeg officielt flyttede sammen med et kvindemenneske. Og hun reagerer stadigvæk over mig. Vi boede hernede i nummer 10, stuen til højre, fra 75 til 77, inden vi flyttede til Guderup. Og jeg har ligget mange gange på en parkeringsplads derhen og rodet med en gammel folkevognsboble. AU 63 291 hed den. En årgang 1972, model 73. Det var den sidste, der blev lavet her i Danmark. Jo, så minderne de vælter frem hver gang jeg er her. Og det er blevet rigtig flot hernede med mursten og velfagsvinduer og nye altaner. Og jeg kan ikke lade være med, når vi nu går i gang med det her om lidt. Jeg er jo ikke den store til det her, så noget elektronik, det er jeg ikke meget for. Jeg er mest til blyant og luksusudgaven med visplader. Men de penge, der er kommet til veje her, det er cirka 1 million, det har kostet. Og det har René og hans bestyrelse, det har de fundet ved, at der blandt andet er lavet mindre hærværk her i afdelingen igennem de sidste 2 år. Og der er et kommunalt projekt, der var en, der havde en rigtig rygmærke på. Hvor var det henne? Jeg så det. Ja, Ungebasen. Den blev jeg nødt til at rose lidt, fordi i en undersøgelse, en trivsels- og tryghedsundersøgelse, der er man faktisk herude nedbragt hærværk, tyveri med omkring 30%. Man er gået fra at have 53% trygge borgere til 83%. Og der roser man rigtig meget politiet, fordi de er meget herude, og det er også dygtigt, og jeg vil også godt rose politiet for det samarbejde, de har lavet. Og så synes de bliver lidt bedre og flinkere. Men kommunen, de er godt nok ikke blevet bedre. Dem er vi ikke mere trygge ved. Se, det er faktisk rigtig forkert på Ungebasen. Den er finansieret af kommunen, og vores socialrådgiver er med her omkring, og der er flere andre, der også er. Så det er faktisk et samarbejde, ikke alene med politiet, men også med kommunen, der har gjort, at de, der bor herude, for 30% vedkommende, føler jeg mere tryg i dag, end I gjorde. Og hvis man går ind og kigger i statistikkerne, så kan man faktisk se det på antallet af tyverier og hærværk herude er faldet drastisk. Og det er jo flot. Skal vi ikke give jer alle sammen en hånd? Vi klapper lige af jer selv her. Og det er nemlig vigtigt, det der med hærværk. Ved I, hvad hærværk er? Det ved du heller ikke. Bliv ved med det. Ja. Fordi det er nemlig en jeg har hørt nogle dumme knægte, sådan, der går og ødelægger nogle ting en gang imellem, ikke? Også nede på skolen. Og det er faktisk ikke ret godt. Det koster en forfærdelig masse penge. Men til ved, at der er blevet mindre hærværk herude, så er der faktisk blevet penge til at lave det her. Det er faktisk en af de konsekvenser, René og hans bestyrelse har fundet pengene til det her. 1 million kroner. Så kan man lave sådan en fin legeplads. I stedet for at skifte nogle træer ud, der er nogle grimme piger og drenge, der har væltet. Er det ikke godt? Så i en almen boligforening, så skal I råbe hurra. Ja, nu. Fordi nu håber vi hurra på, at den længe skal leve, og det betyder, at de skal være ordentligt væk. Er I med på den? Okay. Den nye elektroniske legeplads, den længe leve. Hurra! Hurra! Ja, I voksne må godt være med. Det er ikke kun på børnene, jo. Det bliver vi nødt til at gøre forfra, det der. 3 gange er I med, I voksne også. Ja, altså når I gør sådan her, så må I med jeres mund og stemmebånd sige hurra. Okay. Den nye elektroniske legeplads, den længe leve. Hurra! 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 Og så klipper vi snoren. Vil du hjælpe mig?
Og den er godt nok sløv, den her. Ja, ja. Nu har han slået det. Du holder godt det. Her med at den. Åbne! Du kunne godt tænke dig at se, hvad det var for noget. Ja, tag den her på den. Ja, men det er den. Så stolt. Ja, det er godt. Og så skal han så stikke kort over det her. Han tager de yderst først. Det skal han. Jamen, han skal gøre den samme række. Nå. Så!